Gyldenrød, og jeg er 43 år gammel, og jeg er forsker på Københavns Universitet, og jeg forsker i snegleslim og motorikteknik. Moin, mit navn er Preben Strun, og jeg er 55 år. Jeg dyrker selv egen mark og driver egen farm, og så samler jeg selv æg fra mine høns. Jeg elsker bare at arbejde. Det giver mig så meget indhold i livet, altså. Nogle mennesker, de foretrækker en samarbejdspartner. Men mig derimod, jeg arbejder bare solo. Jeg nyder at køre min farm, og jeg nyder at dyrke min mark, for jeg får lov til at tilbringe tid med min familie, med 6 børn, lille og lillemor. Ja, Jeg elsker bare min kat. Jeg elsker bare min plov. En siamesisk kat fra det nordlige Irland. Det er jo Matrix 6000 LQ, importeret fra nordlige Skærbæk. Jeg står altid op klokken 5 om morgenen for at poste videre i mine snegle, fordi de skal både have luft og føde. Jeg står altid op klokken 4:00 dut, og så tager jeg ud til mine små piger. Ja, mine små malkøer, de skal jo både fodres og malkes.